Vejle helt i hvidt fik en flyvende start. Her der kun spillet 4 minutter. Hvidovres Günther Lindahl har lidt svært ved at komme af med bolden. Jysk modangreb. Peter Hansen til Julian Barnett. Videre til Ole Møller Nielsen. Der 1-0 til Vejle. Og Vejle dominerede resten af halvlejen, uden at det blev til det helt store. Men her, efter pausen, er Hvidovre ved at komme ind i kampen. Blandt andet hjulpet af denne noget tvivlsomme indkastkendelse. Og Jan Werner Hansen, altid farlig med sine lange indkast. Claus Mostrup, Bo Witt. Værsgo, udligning til 1-1. Og det hjalp på humøret hos 1400 tilskuere. Begge hold havde oplagte muligheder for at afgøre kampen. Først Hvidovre på ny indkast, Jan Werner Hansen. Claus Mostrup, men udenom. Og så hele 3 chancer til Vejle i hastig rækkefølge. Først Brian Bertelsen, så Jørgen Bak Andersen, og sidst Sten Tykussen. Men det blev ved 1-1.